Uanset hvad man lever af, så kommer der nok en dag, hvor man ikke længere skal arbejde. Kan vide, hvordan det bliver. Det er svært at spå. Især om fremtiden. Men pensionstallet siger jo noget om, hvad man har at leve af til den tid. Jeg ved faktisk ikke, hvad mit ligger på. Men det ved vi hos PFA. Er du kunde hos os, har vi allerede udregnet dit pensionstal. Se det på pfa.dk.